Shadow Beldum. Nice, den har jeg faktisk ikke engang. Jeg har ikke Beldum som Shadow, så den er virkelig, virkelig cool. Prøv at kigge op i hjørnet nu, altså. Stilix 10.500 CP. Hvad er det for en Stilix? Farvel. Hound Doom. Og jeps. Kun Dragonite. Ikke nogen skjold brugt. Lækkert. Groudon, let's go. Earthquake. Da-da-da-da-da-da. Jeg har faktisk et skjold. Så hvis ikke jeg bliver totalt myrdet af Entei efter det her... Nevermind, Earthquake. Bum, vi kunne bruge to Pokémon imod Giovanni. Lol, første forsøg. Shadow Entei med helt røde øjne, så lige før man slet ikke kan se øjnene på den. Den ser sådan her ud i øvrigt. Fordi du ikke spillet engang. Hvad sker der? Hvad sker der med de Pokéstops? Det er jo helt sindssygt. Fordi du ikke... Prøv lige engang og se, hvor jeg er henne. Sådan der, så vi har en rimelig cool gruppe med. Nu fanger vi den også. Så nu vender jeg mig, så kan I se. Så kan vi også få alle sammen med i baggrunden, hvis I har lyst til det. Hej med jer. Team Go Rocket Takeover om 9 minutter. Men allerførst skal vi have en Darkrai. Der kom lige en Darkrai lige før tiden. Og jeg ved godt, at Darkrai er overstået, når I får videoen her. Men jeg håber, I fik taget på stykker i weekenden her. Måske nogle af jer er heldige at få en Shy. Så må vi se, om vi kan tage den. Fire mand. Den er sådan forholdsvis svær boss at give nogle bank. Men vi har heldigvis nogle kamptyper, som er super effektive imod den. Og så må jeg vurdere, afhængig af hvor langt vi er inde i kampen, om jeg så skal rejoin med de tre kamptyper, give nogle mass revives, eller om vi har et helt fint, så jeg bare kan fortsætte med de neutrale skade. Wow. Det gik godt nok stærkt. Hvad er sådan? der røg mig hjem, bare lige one shot. Det skal du være opmærksom på, så kan jeg godt se. Så kan det godt betale sig at dodge den kamp her i hvert fald. Ja, den har fokus blast. Uff. Okay, sådan. Jeg skulle lige bruge den syvende Pokémon. Hopper lige ind med den sidste Dragonite, den foreslog med Dragon Claw. Men ni Rack Candy, hold op. To Charge Stems, nice. Det skal jeg bruge lige om lidt, Charge Stems. Jeg skal kigge på mine Shadow Pokémon, og få nogle af dem, der måske kunne betale sig at give nogle angreb. Okay, kom så. Ganske normalt, Darkrai. Boom. Kom så. Bliv i den der forbandede bold. Nej, det var da utroligt. Den er ligeglad med min skruebold, excellent. Og gyldne bær og alt muligt. Tør vi ind derude? Nej. Det skal bare lade være med Jesper. Lad med det. Ikke i højre side. Ikke det værd. Men venter at... Selvfølgelig er det den, jeg fanger den på. Det skal jeg kaste til højre. Selvfølgelig fanger jeg den på den. Så er det tid til lidt takeover. Så de stops her, hvor ikke der er noget takeover på, så er det simpelthen fordi, at der er også ledere, der er større chancer for ledere, der er flere ledere rundt omkring i det her takeover-tid. Så hvis jeg tager min scanner frem, venter en lille smule, jeps, har vi en Sierra. Og nu kører jeg lige ned helt ned, så jeg bliver totalt blandet af solen her. Så jeps, bruger min Rocket Radar, den anbefaler lige frem min Dragon Claw. Dragonite, lad os se, og ikke vi kan klare den med de to Melamander, ikke helt, men næsten PvP-designet Pokémon. Og den starter med stål, vi skulle så have startet med Champ, eller det er så faktisk ikke sikkert, det gør den store forskel. Nej, for det er den også Psychic, den der Beldum der. Nå, ja. Hver gang vi laver et charge-angreb, eller hver gang vi skifter en Pokémon, så går det en lille smule i stå, og det er så fedusen ved at have Dragon Claw, som er et angreb, der bliver meget hurtigt klar. Det er selvfølgelig først, de bruger deres skjold, men du kan se også nu, de går helt i stå. Og der er ikke så lang tid til, at jeg kan få min Dragon Claw klar igen. Så jeg kan melde med at spamme de angreb her, og så kan jeg sige, på en måde låse modstanderne. For nu hvor det er computeren, der styrer dem, så kan de helt håndtere, at man laver charge-angreb hele tiden. Og så er det ikke så meget, de når angreb mellem mine angreb, som vi kan se. Nu begynder den angreb, så når 1, 2, 3 gange noget den angreb, inden vi låser den igen med charge-angreb. Så det når ikke så meget mellem angrebene, og så er det lidt nemmere at tage de her Team Go Rocket. Grunts leder og Giovanni. Jeg tror ikke, vi når så langt som til Giovanni i dag. Det gør vi ikke, nej, for jeg skal også rende og kæmpe mod gyms og sådan noget. Men okay, det første. Beldum overstået. Begge skjold brugt. Jeg har ikke brugt det eneste. Fordi vi har de her Dragon Claws, der er lige hurtigt klar. Så Exeggutor. Okay. Udenbart fin neutral skade mod min Dragonite. Så den har det rigtig godt. Så er det faktisk meget godt. Det går med champ, jeg havde mod den. Så vi låser den lidt med lidt Dragon Claw her. Der er sådan lidt fin neutral skade. Nu laver han ikke noget. 1, 2, 3. Så laver vi en til, så jeg kan nå at lave noget som helst angreb indimellem. Så selvom Dragonite og Dragetype ikke er det effektive på Exeggutor, så fordi vi så hurtigt kan få de her Dragon Claw ud af, så laver han lidt at lave noget modstand. 3, 2, 3. Og han overlever et angreb, og så Dragon Claw igen.
Færd ikke. Så er det faktisk... Når det Sierras første Pokémon var en Beldum, så kan det være, vi får en Shadow Beldum. Spændende faktisk. Den må rigtig gerne være god, fordi at det kommer vi til at snakke om lige om et øjeblik, eller kan sige. Det er, at de her Shadow Pokémon, de er jo... De har egentlig fået deres bonus, deres shadow bonus, der gør, at de skader 20% mere, men også selv modtager 20% mere skade. Så det bliver nogle ordentlige glaskanoner, men de kommer til at slå rimelig hårdt, og det kommer til at være rimelig effektivt. Så hvis jeg får en rigtig, rigtig god Beldum, kan det faktisk under det her event her betale sig for mig at udvikle den hele vejen, og så TM frustration væk, som jeg kun kan under de her takeovers. Og for at det skal være løgn, så ender det faktisk med, at jeg kan tage hele Sierras setup kun med Dragonite. Og et skjold. Fordi at nu han brugte et angreb, som jeg så har brugt skjold på, og nu er han så låst igen. Og jeg kunne da have lavet en Dragon Claw, men vi sparer lidt et ekstra tid. Så okay, besejret Sierra med kun Dragonite, fordi den har Dragon Claw, og der bliver hurtigt klar. Det er mega fedt. Så okay, nice. You win. Stardust, lækkert. Universe Stone, lækkert. Sådan. Og vi får lov til at fange en Shadow Beldum. Shadow Beldum. Nice, den har jeg faktisk ikke engang. Jeg har ikke Beldum som Shadow, så den er virkelig, virkelig cool. Hvis jeg har haft normalt Raspberry, så har jeg givet den der. Nu gav vi den lige en Golden. Så må det ikke, vi fanger den her. Tada. Bop. Great. Det er nice. Det synes jeg er mega fedt. Så må den meget gerne have noget højt attack. Den her Beldum her. Please. Shadow Beldum. Det er hardcore, det er sejt. Jeg har faktisk ikke nok candy til at udvikle hele vejen. Jeg skal bruge Rare Candy, hvis jeg får en, der er rigtig god. Max attack. Yes! Okay. Det giver mig virkelig nogle overvejelser, det her. Du kan se her, hvad jeg mener. Jeg har en Metagross i forvejen. Med Bullet Punch, Medium Mash, klar til PvP. 100% maxet hele vejen. I øvrigt video, ikke så særligt gammel. Selvfølgelig afhængig af, hvornår jeg ser den video her. Hvor jeg har kørt den op til Master League. Så jeg har allerede en, der er fuldt maxet. Jeg har også en Shiny hernede, der er maxet hele vejen. Så ja, vi skal ikke faktisk bruge flere Metagross nu, men det er en rigtig fed Pokémon at have. Men det der fidusen, det er, at hvis du skriver Shadow nu, så kommer alle dine Shadow Pokémon frem. Og det her, hvis I ikke har gjort det under takeover, så skal I selvfølgelig vente med at gøre det til næste takeover, hvor I kan gøre det. Gå ud fra. Det er, at de her Pokémon, de her Shadow Pokémon, som for eksempel en... Zapdos, jeg fik for et stykke tid siden, de er alle sammen låst til det her frustration-angreb. Men under takeover her er de ikke låst til frustration. Så hvis jeg giver den en chance til jer, og siger, at nu vil den forsvinde frustration, yes, det vil jeg gerne. Er du sikker på det? Frustration kan ikke blive lært igen. Ja, det er sikker på, at frustration er rigtig skraldangreb. Thunderbolt, det vil jeg gerne have på den. Så det er fedt. Det er super fedt. Så den her shadow bonus, I kan se, der står under angrebene, det var der ikke før. Det er her nu. Som næsten svarer til det samme, som hvis Pokémon den vil blive weatherboostet. Så plus 20% skade, men også 20% mere skrøbelig. Og jeg har faktisk en anden Pokémon hernede. Hvad hedder den helt særligt nu? Shoppet hedder den selvfølgelig. Som jeg havde faktisk overvejet at bruge til PvP, men som jeg ville blive bange for at blive for høj, når jeg purifierede den. Det er så ikke tilfældet nu, for nu skal jeg måske bruge den som Shadow. Så vi kører den her op. Udvikler den til en Banette. Som er den, der er så meget bedre at bruge til PvP. Så Shadow, Shoppet, udviklet, kørt videre til nu. Shadow, kom så frem med dig. Shadow Banette. Nice. Hype. Det kan blive virkelig, virkelig god til PvP. Hvis der er nogen af jer, der har erfaring med Haunter som PvP-Pokémon, så kan den her nogenlunde det samme. Så Frustration skal vi lige have gjort noget ved. Vi skal have ramt en Shadow Ball. Tada, vi fik Shadow Ball. Det er super, super fedt. Jeg tænker, at vi spoler ind over det små, hvis jeg hele tiden har plads til ved videoen, og så er det bare de her bosser, som vi bruger tid på. Leader, Cliff. Så skal jeg ikke stille mig på en behagelig måde, så ikke det er svært for mig at stå inde i optagelsen her. Hvad starter han med? Jeg starter med Meowf, okay? Ikke den mest interessante, men den er jo boostet noget så voldsomt, som I kan se på, på de stats der. En Meowf i, var den 3000, for den 4000, det så jeg engang. Det var en voldsom Meowf. Men vi skal jo bare have til at bruge nogle skjold. Okay, 2400 med Meowf alligevel.
Spinak, vi har et charge angreb klar, så vi kan lige lave et par angreb, og så inden han begynder at angribe en hel masse, Omastar, okay. Inden vi begynder at angribe en hel masse, så kører vi lige noget Dragon Claw af her. Det er måske det, vi skal bruge med champion til, ærligt talt. Fordi at den har jo vand og sten, så det var i hvert fald ikke den, der skulle bruges på målsys, det er helt sikkert. Har vi et angreb her, vi lige brænder af. Så lader vi en lille smule energi op, inden vi skifter til Machamp. Fordi umiddelbart er det her ikke specielt effektivt imod Omastar. Og jeg tror ikke, vi ved ikke, om vi overlever hele vejen. Har den stenangreb, har den vandangreb? Har vandangreb, så er det faktisk godt være, måske vi overlever. Kan vi holde det kørende? vi prøver. Vi ser, hvad der sker. Da-da-da-da-da-da-da. Excellent. Bum. Fordi nu kan vi farme den til sidste ned her. Og så når den ikke rigtig at få et angreb af på os. Og det gør den så faktisk. Lige præcis. Er det værd at bruge skjold på det? Vi skal godt bruge skjoldene. Fordi hvorfor ikke? Stenangreb. Okay, det er godt, der går målsystem ud af den, fordi den er dobbelt svær over for sten. Det er ikke så godt. Så har vi her Dranitar til sidst. Okay, det var rigtig godt, vi havde med champen med, så kan jeg se. Så vi gør sådan her. Så slår vi lige et par gange på den. 1, 2. Og så skifter vi til med champ. Så går den i stå igen, fordi vi skifter. Og nu får den bare høvl. Altså, ja. Skal se. Kamptype animationerne her, de er sådan lidt forholdsvis svære at lave excellent på. Nu må vi se. Da-da-da-da-da, yes, men det lykkes. Så farvel til Tyranitar, og godt kæmpet Cliff. Og nu får vi så en Meowth. Nok den, for mit synspunkt, mindst interessante Shadow Pokémon, men det kan være, at vi er super heldige, at måske er shiny. Kom så, Cliff. Stik mig en shiny version. Dinge. Det var ikke shiny. En Shadow Meowth. Bop. Behandler vi den som en raid boss. Det lyder som om det er nødvendigt åbenbart. 1, 2, 3. Yes. Shadow Meowth. Da-da. Jeg har også fået noget special research, hvor jeg skal lave nogle super effektive charge attacks. Så jeg laver lige et sky attack på den med champ der. Farvel med dig. På Gyarados der skal vi have noget stød eller noget sten. Har vi noget af det? Vi har en golem, kan se. Nice, jeg har taget en golem med. Så hvis du skal nå at få klar, når vi har fået en stående klar, det når jeg det egentlig ikke. Det er jeg når at tage den inden. Det er noget skidt. Eller hvad? Måske? Ej, prøv at se i gang. Jeg når det lige. Bang, stående. Du er close. Special research. Yep, så kan vi komme en lille smule videre. I vores Team Go Rocket special research. Den kan ikke lide, at jeg klikker så hurtigt videre, hva'? Okay, jeg har lige klikket på den. Network error, hvad snakker du om? Task complete. Okay, det er godt, at jeg fik det med i skærmtagelsen, ellers havde jeg ikke troet på mig. Det var da mystifystisk. Nu skal vi banke nogle Team Go Rocket ledere. Det var derfor, jeg gjorde det nemlig, fordi det skal vi på den side her. Så det fjollede nemlig, jeg ikke nakker. Jeg ikke lige forladet noget over til den side her, når jeg netop har Team Go Rocket nu, jeg skal banke. Så sindssygt godt. Nu skal jeg have lavet nogle flere grunts. Jeg kan ikke lige huske, hvor mange jeg har af de her mysteries components. To, så jeg skal lige banke to mere, og så finder vi en leder mere. Ha, med dig? Ja tak. Men det vil sige, vi har jo kæmpet mod Cliff en gang lige før i videoen, så jeg tror, at jeg taler springer kampen over. Men jeg fortsætter med at optage, i tilfælde jeg har lyst til at speede den op. Men jeg ved ikke, om jeg gider at give mig selv for meget redigering, så bare er jeg også sikker på, at den video bliver ret lang i forvejen. Men ja, vi giver Cliff nogle bank, og vi ses om et øjeblik. Endda fuldstændig de samme Pokémon, så lad os se, om vi rent faktisk kan one-shot en Tyranitar. Nej, ikke når det er en Shadow Tyranitar i x antal 1000 CP. Så kan godt vi have en til klar. Da-da-da. Bang. Og... Jep, den var 12.600. Okay, et forsøg mere. Defeat Team Rocket Leader Cliff. Og... Uha, forkølelse stadig. 2.000 Stardust. 2 Max Revives. Og flere normale Revives. Dinge. Lad os se. Kryds alle fingre. Godt nok en kedelig shiny, men alligevel måske Shadow Shiny. Måske. Nej.
Leader Arlo, og det passer perfekt til videoen her, fordi det er det sidste, vi umiddelbart står og savner i dag til videoen. Og det er ikke første gang, jeg tager hans kamp nu. Jeg ved præcis, hvad han har Pokémon. Og det er totalt fjollet, at han har foreslået, at jeg skulle bruge Venusaur og Dragonite, når han starter med en Mawile, der har Ice Fang, tror jeg det er. I hvert fald har et IT-angreb. Det er totalt åndssvagt. Så jeg har simpelthen lavet en brugerdefineret gruppe. Jeg har selv manuelt været inde og lavet en gruppe, designet til nu, at tage skjoldene på Mawile. Der kommer en Steelix bagefter, som jeg tager med Champ. Og der er en Salamence til sidst, som jeg tager med min Mamoswine. Jeg er simpelthen nødt til at gøre det sådan, fordi det er fuldstændig sindssygt. Og der er heller ikke, der er ikke nogen kære mor i de kampe her, fordi at de her Team Go Rocket bosser, de har jo totalt jerndød OP-CP. Deres Pokémon er jo fem gange stærkere, end hvad de normalt plejer at være. Den her Mawile i 7100, det er jo hvad? Altså, helt ærligt. Totalt sindssygt at have den CP på en Mawile. Og hans Steelix, som vi kommer til lige om et øjeblik. Skal man selvfølgelig ikke snakke om ting, der ikke sker på skærmen nu. Det virker sådan lidt fjollet. Den Steelix, vi får på skærmen lige om et øjeblik. Kom så frem med den Steelix. Den er også bare totalt OP-CP. Prøv at kigge op i hjørnet nu, altså. Steelix, 10.500 CP. Hvad er det for en Steelix? Nej. Det er simpelthen ikke i orden. Det er bare ikke fair. Så, men alligevel, vi har heldigvis en Machamp med Crosschop. På dyrk super effektiv Crosschop. Skader ikke en femtedel af dens HP eller sådan. Nej. Nå, anyways, vi har forholdsvis styr på kampen nu. Det eneste, der er lidt uvist, det er så, om Mamoswine kan tage Salamence til sidst. Da, Crosschop. På Steelix. Du har min 3000 Machamp. Rimelig styr. Hold, fik jeg ikke en excellent der. Min 3000 Machamp har rimelig styr på hans 10.500 Steelix. Yes, så vi ikke bruger nogen skjold endnu. Super godt. Så Salamence. Jeg ved godt, det her det er not very effective, men vi kan så godt bare lave den lille smule ekstra skade, vi kan nå. Nu hvor vi alligevel har det helt klar. Prøv at se Great igen. I det er så svært at excellent på dem her. Så sådan der og sådan der. Og så skifter vi Mamoswine ind. Så er vi klar til at give Salamence en Avalanche lige i ansigtet, som forhåbentlig... Prøv lige, det kunne bare det skader. What? Som forhåbentlig tager den. Fordi at den er dobbelt svag over for is, den her Salamence. Jeg kan godt mærke, det bliver lidt tæt det her lige pludselig. Puff, det gjorde den. Jeps, dobbelt super effektiv. Det tog næsten kvarter at tage ham her nu, altså helt ærligt. Det tror jeg, det er tredje eller fjerde kamp. Vi fik Team Leader Arlo. Yes. Og hans første var så en Mawile, så vi får en Shadow Mawile. Det er rimelig cool, faktisk. I forvejen Mawile er rimelig sjældent Pokémon, fordi den kun rigtig har været i Raids. Til ganske få events har den været i det fri. Og nu kan vi så få en Shadow Mawile. Yes. Desværre ikke shiny, det kunne altså være super blær. Men Shadow Mawile, jeg brokker mig ikke. Den er i forvejen med sin hurtige angreb. Rimelig truende i PvP. Som vi også bare så her allerede med disse angreb, så slår hårdt den også Bite. Der kan tro alle dem, der er svag over for mørketype. Og hans Shadow version er den, så den skader endnu mere. Og den har Power Punch. Den kunne være rigtig, rigtig ulækker i PvP. Den her Mawile. En lille smule heldig. Det er faktisk en Sierra, der står her, som er den sidste, jeg mangler for at komme videre med Team Go Rocket opgaverne. Så mega nice. Lad os lige tjekke den her først, fordi den har fået en shiny. Det var den ikke, desværre. Men den er kommet shiny, den her nu. Hvis vi finder dem i det fri fremover, så er der en chance for, at den er rød, hvilket er mega nice. Den der også kommet shiny. Lige så rød. Nå. Chancen er simpelthen ikke så stor. Det var lidt sjovt. Og jeg tror, jeg kan fange den med en Pokéball på det der. Men anyways, Sierra skal vi banke nu. Det kunne være, at Sierra har en Sneasel, der måske er lyserød. Ja. Sierra. Yes. Vi kører i den her, der foreslår det, man skal bruge. Nice. Dragon Claw og Cross Chop. Så er vi klar til noget PvP. Jeg skulle faktisk have rejst mig en lille smule længere op. Men lige nu sidder jeg på en høj. Det er super lækkert. Så den bælte om igen, faktisk. Okay. Det er helt fint. Fordi vi fandt ud af sidste gang, at han skadede ikke så meget på min Dragonite. Så jeg kan brænde begge skjoldene. Og tog vi faktisk ikke helt Sierra sidste gang med Dragonite, faktisk. Det tror jeg faktisk, vi gjorde. Men så er der faktisk ingen grund til, ærligt talt, at jeg tager det med i videoen et gang til.
Fordi den video her ved jeg godt er blevet ret lang i forvejen. Det er sjovt, jeg troede kun, at jeg skulle lave en 10-minutters video. Jeg sidder og tænker, at der er ikke så meget content at lave den video her. Men alle de her 10 liters tager alligevel lidt tid at banke. Så jo, det tager ret lang tid alligevel. Så er masser at snakke om i videoen her. Så okay, fatter. Jeg tror, jeg banker den med Dragonite. Vi må se, vi kan klare lige så godt den her gang. Og så ses vi lige med et øjeblik. Farvel. Hound Doom. Og jeps. Kun Dragonite. Ikke nogen skjold brugt. Lækkert. Så vi tager en gang mere på Beldum. Og den her gang tror jeg lige, jeg skal pineapp. Vi får se lige om lidt. Det kan også være, at vi er super duper heldige. Lige om et øjeblik. Kom så. Kom så med den. Er det shiny? Nej, jeg har for meget lys på skærmen, så jeg kunne ikke se, om det var lys, eller om det var igen normal farve. Jeg tror, at vi tager lidt og laver et forsøg. Fordi hvis jeg går ind på Recent nu og tager alle mine Shadow, dem har jeg godt nogle stykker af, som I kan se. Så hvor er blevet min Beldum af? Dernede. Jeg tror lige, vi skal teste, hvis jeg fjerner Frustration, imens det er en Beldum. Jeps, det er klar over. Bum, Struggle, og så udvikler den. Evolve, yes. Beholder den så et normalt angreb, det bliver så rullet om, fordi den laver random ting, når den udvikler sig. Udvikler den sig ikke? Spil, please. Spil. Hvad gider du at virke? Tak. Beholder den så et normalt angreb, eller får den frustration tilbage? Fordi hvis den får et normalt angreb nu, med tang, og ikke frustration, så skal jeg bare fjerne frustration fra den, og så kan jeg altid udvikle den i stedet i fremtiden, så behøver jeg ikke bruge rare candy på den nu. Men hvis den får frustration igen, hvilket den ikke gjorde, så behøver jeg, hvis den havde fået frustration igen, skulle jeg give en rare candy, lave den til Metagross, låse op. Men det vil jeg ikke kunne få community der angreb på den. Det kan jeg nu. Så nu har jeg en Shadow med max attack. Jeg har låst op for et angreb, eller jeg har fjernet frustration på den. Den er klar til community dag weekend om monster lang tid. Men anyways, den er klar. Det er mega nice. Okay, og jeg ved nu hvor klokken allerede er lidt 20 minutter over 6, hvor jeg siger 20 minutter over 4, så kunne jeg lige skulle tage en tur ned igennem min Shadow Pokémon og se, hvad for nogen, der kunne betale sig at låse op for angreb. Så jeg behøver faktisk ikke tænke på at udvikle dem, jeg skal bare fjerne frustration fra dem. LOL, jeg har slet ikke flyttet mig, og Giovanni var lige her. Så efter jeg tog Sierra her, så ville jeg lige spare lidt tid for ikke at klikke på alle de knapper, der jeg optog. Og så står Giovanni lige her, så jeg skulle optage det vel. Beklager. Så Giovanni, allerede med det samme. Fint nok, det passer også perfekt. Fedt, Grow Rocket Bossen, det har vi så. Nu kommer udfordringen, som jeg rent faktisk skal igennem nogle bank, så jeg skal nok lige lave et prøveforsøg. Vi hopper bare ind med det, den foreslår, og så får jeg sikkert nogle tæsk, fordi han er bestemt ikke nem at tage. Og så må vi se, om det går bedre på andet forsøg. Jeg er ikke sikker på, at jeg tager det her prøveforsøg og smider med videoen, for jeg ved, at den her video er alt for lang nu. Hold nu op. Team Grow Rocket Bosser, Giovanni og alt det her. Ah, det er ikke så godt. Det duer ikke. Så vi skifter til Machamp, bare lige for at lave et eller andet, der kan lave noget skade, der kan brænde nogle skjold. Det lærte jeg mig sidste gang, at jeg må hellere bruge nogle skjold, fordi de her Pokémon, de er sindssygt høje CP. Så selvom det havde været not very effective på min Machamp, så må jeg hellere. Så okay. Indtil videre tegner det meget godt. Det er en meget fin start på den her Persian, men det skal være bedre end bare lige en fin start. Det er helt sikkert. Som jeg optager nu alligevel i tilfælde, at jeg klarer på første forsøg. Jeg tror det virkelig, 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 virkelig ikke. Men lad os bare se. Kan vi nå at få den der enten for en farveplage? Yes! Okay, første Pokémon nede, første skjold er nede. Vi har kun brugt et skjold, vi har masser af energi. Hvad er hans nummer 2? Det er en Steelix. Okay. Måske kan vi alligevel. Kan vi klare det på første forsøg? Det ville være vanvittigt. Og så ved jeg, så den sidste er en... den sidste er jo Entano, som jeg har en Groudon imod, der har ladt energi op. Ej, hvor er det tilfældigt, at den bare foreslår de Pokémon, jeg skal bruge. Og jeg lige her første gang sandsynligvis klarer ham. Jeg må se, den her Steelix, den er jo endnu mere vild end den anden. Jeg har 12.400 Steelix. What? Den anden var 10.500. Den her 12.400. Så ja, endnu stærkere Pokémon her. Men nu er der ikke flere skjold tilbage. Og vi sidder stille og roligt og spiser dem. Og vi har jo Crush Chop klar igen, åbenbart. Vi har masser af energi på vores Machamp. Det var rigtig godt, vi fik lov til at farme den der Persian helt ned. Så vi bare kunne give den gas på Steelix her. Så vi klarer, jeg tror seriøst, vi klarer Giovanni på første forsøg med de Pokémon, som spillet foreslog til os. LOL! Fordi den sidste her, det er jo så, NT. Hej NT! Shadow NT, som ikke har været ude specielt lang tid, men fordi jeg så udnyttede den her Rocket Takeover, så får jeg bare lige med det samme gjort alle de her forskellige ting. Jeg ved godt, at ikke skader særlig meget med Machamp, men det er bare med at få lavet så meget, du kan. Fordi Crush Top her er jo lynhurtigt klar jo. Så god neutral skade, og så kan vi skifte vores...
grouteren ind, når Machamp han løber tør for energi. Kan vi nå at få den der crush-top af en NTS? Bare det kunne vi ikke. Lol. Så grouteren, let's go. Earthquake. Da-da-da-da-da-da. Jeg har faktisk et skjold. Så hvis ikke jeg bliver totalt myrdet af NT efter det her... Never mind, it's Earthquake. Bum, vi skal kun bruge to Pokémon imod Giovanni. Lol, første forsøg. Okay, vi klarer Giovanni. Så er det det. Nice, nice. You win. 5.000 Stardust. Universe Stone igen. Bonus. 5 Racket. Uff. Sådan. Fast TM. Det er alt det, jeg skal bruge. Charge TM. 12 Max Potions. Hold op. Nice. Og en NT Shadow NT med helt røde øjne, så lige før man slet ikke kan se øjnene på den. Ej, hvor sjovt. Det må så faktisk godt være rigtig god lige nu, fordi så kan jeg jo, jeg kan jo fjerne dens frustration. Ja. Spændende, spændende. Og så kan vi få en god NT. Kom så, kom en rigtig god NT. Jeg har ikke power en NT op på noget som helst tidspunkt, fordi jeg har altid haft nogle andre Pokémon, jeg bruger til ild. Nu har jeg for eksempel taget en Moltres op her for det seneste. Selvom jeg faktisk har nogle gode NT's liggende, er jeg ret sikker på. Men nu har jeg så mulighed måske, hvis den her er værd at køre op, og køre en Shadow op i stedet for. Men der fik jeg den i hvert fald. Nice! Det er første gang, jeg har været en ny Giovanni Pokémon ude, og jeg har fået den så tidligt. Shadow NT. Bonus. Den er ikke max attack, men den er godt nok tæt på. Så det vil jeg lige udnytte, at jeg kan kigge på den der frustration og sige, nej, det gider vi ikke. Vi vil gerne have en, jeg tror det er overheat, den skal have. Flamethrower. Det tager vi indtil videre. Nu er i hvert fald fjernet frustration. Spørgsmålet er også ikke. Nej, jeg er lidt tvivl. Kan man, har de låser det fuldstændig for charge TM's? Fireblast. Dang, jeg tror, jeg har en mistanke om, at de låser fuldstændig for charge TM's på Shadow Pokémon, og ikke der er takeover, så du slet ikke kan bruge TM's på dem. Så nu må jeg hellere have det rigtige angreb. Så det har vi gjort her. Fået det rigtige angreb på NT. Så Firefang, overheat, Shadow, NT. Hjernedød god måde at slutte videoen af på. Jeg går ned og tager nogle grunts mere. Jeg tager lige en boss mere, men det er jo ikke noget, der er interessant for videoen her. Vi har taget alle bosser, vi har taget en milliard grunts, vi har taget Giovanni. Hype. Mega fedt. Hvis jeg synes videoen her, den var mega fed, så stik videoen her et like. Det vil jeg sætte kæmpe stor pris på. Jeg vil også sætte stor pris på, hvis du lyst til at komme forbi livestream twitch.tv/GoJesper onsdag og fredag eftermiddag. Hvis ikke vi ses på livestream, så ses vi bare i næste video. Hej med jer.